Det bliver lige så godt den gang også. Ja, så byder vi så velkommen til dig, Mette. Tak skal du have, Thomas. Og Mette, du er jo maler. Hvordan og hvorfor blev du egentlig det? Jamen, det var faktisk rent tilfældigt, fordi jeg vidste ikke, hvad jeg ville lave. Og så har jeg tidligere trænet travheste, og så skulle jeg have mig en uddannelse. Og så var det faktisk min gamle travtræner, der spurgte mig, hvorfor bliver du ikke maler? Jeg havde ikke tænkt over. Så gik jeg hjem og spurgte min mand, om han kunne forestille sig mig som maler. Han sagde, at det kunne faktisk være rigtig rart, hvis jeg blev det, fordi så var det ikke kun derhjemme, jeg malede. Nu gik jeg jo male på alting. Så startede jeg, og så er jeg jo bare blevet bit af. Elsker det. Så har du faktisk godt fået dit eget lille firma nu? Ja, jeg har så. Jeg har startet et lille enmandsfirma, hvor jeg har noget samarbejde også med et andet firma, Linda Nygaard. Så det er jeg rigtig glad for. Det er dejligt. Og så når det er et enmandsfirma, så kunne det jo briste eller bære. Og det er også det. Nu har det kunne bære i et halvt års tid, så det går. Kan man leve af at være maler? Det kan man godt, ja. Det kan man helt sikkert. Men så skal man også have en udmærket kundekring. Så er det jo det. Men det kan man godt. Hvad synes du om, at handicappede laver medier? Ved du hvad, jeg synes faktisk, det er rigtig fedt. Og jeg synes bare, at de skulle blive ved og udvide det. Og så se, om man ikke kunne få skabt nogle flere penge til dem, sammen til dem på en eller anden måde, så de kan få noget mere tilskud. Så jeg synes, det er skide godt. Det synes jeg. Har du hørt om Smidt Internetavis? Ja, det har jeg faktisk. Det har jeg. Og jeg synes, det er genialt. Men hvad så, når du nu er fri? Hvad laver du så i din fritid? Så laver jeg rigtig meget ude på den gård, jeg bor på, lige på Gæsø. Og vi har tømt lidt ud i den også, fordi den skal jo sælges nu her. Så, og ellers så går det jo rigtig meget tid med sønnen her også, og vores, eller min mand. Så det, og så skal der også være lidt tid til venner og fornøjelse en gang. Så det er ikke altid, der er nok med 24 timer i døgnet. Det kan godt føles som tidsspil at sove, men det skal vi til. Og så er vi faktisk også en lille bitte smule i familie. Ja, det er vi jo faktisk. Jeg har jo giftet mig ind i familien jo. Jeg blev gift med din fætter her i sommer. Ja. Så, og det er da også en af de årsager til, at jeg ved sådan lidt mere om det der TV-glade og radioen, som vi laver, og Smil Internetavis og sådan ting. Det er jo meget igennem dig. Og så fordi du er god til at reklamere på Facebook jo. Og så lige minder os om, hvornår det er, vi skal ind og høre jeres radioprogram. Ellers kunne jeg nok godt have glemt det. Men hvordan synes du, det er sådan at, for eksempel at være i familie med nogen, der har et handicap? Er det ikke lidt mærkeligt? Nej, jeg synes faktisk ikke, det er mærkeligt. Men jeg kan godt huske første gang, jeg mødte dig. Det var ret sjovt, egentlig. Det har overhovedet, det har jeg ikke. Men så her til sidst, hvis du kunne få dit allerstørste ønske i hele verden opfyldt, hvad vil du så ønske dig? Det var svært. En af mine største ønsker i hvert fald, det var, at der ikke fandtes kræft. Cancer. Det havde jeg virkelig ønsket. Også fordi nu har vi lige haft to dødsfald i familien inden for kort tid på grund af kræft. Og det er jo bare fandens værk. Ja. Så det var en af mine højeste ønsker. Det er fint. Tak skal du have.